Nu vil vi gerne vise, hvordan du tager korrekt blodtryk. Vi starter med at se på manchetten. Hvad står der på den? Det er vigtigt, at man vælger den rigtige manchet til den rigtige arm. Så derfor har vi lige sikret os, at armen passer til manchetten. Fordi hvis manchetten er for lille i forhold til armens omkreds, så måler den ikke korrekt blodtryk. Så det er meget godt lige at bruge et målebånd, hvis man er i tvivl. Så sætter vi manchetten på armen. Husk, at slangen skal være nedad her, og være her på indersiden af blod. Der skal kunne komme 2 fingre ind imellem her, og så er det vigtigt, at du sidder med armen helt afslappet her i 5 minutters tid. Og så er det også vigtigt, at du sidder så vidt muligt med udstrakte ben, uden at bøje benene. Og så slapper du bare helt af. Og vender dig lidt til at have det i armen. Når der så er gået 5 minutter, så trykker vi på den knap her. Der er kun én knap. Og så udfører den målingen. Det spænder godt. Det er også vigtigt lige at sige, at man ikke må tygge tyggegummi. Man skal sidde helt fuldstændig afslappet. Man må heller ikke snakke. Der har vi det resultat, vi skal bruge. Det er meget fint blodtryk. 114 over 68, og det skal så føres ind i livsstilsprofilen i Escolab.